Så har Marlene lige fået sin frokostsandwich, så den kigger vi lige lidt nærmere på. Nej, det var den skulle jeg have kigget, inden jeg lukkede den. Der var den så pæn. Ja, du får Mikkel, du får den rigtig lækker. Godt farvet og et eller andet. Godt farvet et eller andet fyldt med ost. Tænder. Godt farvet. Det her, det var en Skal vi ind og se, hvordan det ser ud?
Nej, det tror jeg heller ikke. Men alligevel...